Navn er Mette. Jeg er psykolog, og jeg er her på Kikhorn på Islands Brygge. Jeg er 42 år gammel, og jeg har været psykolog i 11 år. Og jeg arbejder rigtig meget med mennesker med kroniske smerter, eller forskellige kroniske lidelser. Og med mennesker, som er ramt af stress, angst og depression. Den primære terapeutiske retning, jeg arbejder med, er en retning, der hedder compassion-fokuseret terapi. Og det er en retning, der også er rigtig god, hvis man er ramt af skyld, skam eller selvkritik. Og det er jo alt sammen noget, som vi alle sammen kender til. Men nogle gange så kan det komme over, sådan så det går hen og kan lave nogle vældige blokeringer i vores liv. Og det kan jeg hjælpe dig med at få det bedre i forhold til at komme mere overens i forhold til. Hos mig bruger jeg meget tit min tavle. Jeg er meget visuelt minded, så jeg ser meget ting i billeder. Og jeg tegner ganske ofte billeder af hjernen, hvordan hjernen fungerer. Og har god erfaring med at bruge mine indre billeder, tage dem op på tavlen, og så kan vi snakke sammen ud fra dem. Min store interesse er forskellige fysiske tilstande, og hvordan de kan påvirke os psykisk, og hvordan vi sammen her kan arbejde med, at du får en anden oplevelse af det at leve med kroniske smerter, eller får en anden oplevelse af det at leve med noget andet, som er til besvær i dit liv. Om det så er en kronisk smertetilstand, en anden kronisk tilstand, eller det er forstyrrende grader af skyld, skam, selvkritik, stress, angst, depression, så kan vi tage hånd om det sammen. Hvis jeg synes, det er relevant, og hvis du tænker, det kan være en god idé, så bruger jeg meget ofte mindfulnessøvelser eller meditationsøvelser. Det kan være en måde at hjælpe sindet, kroppen, centralnervesystemet til at finde ro og tryghed. Og øget grad af tryghed er noget af det, der er meget afgørende for at kunne få det bedre i rigtig mange sammenhæng. Det klienterne typisk fortæller, når de har været til samtale hos mig, eller været i et samtaleforløb hos mig, det er, at de oplever en øget evne til at mobilisere tryghed i sig selv. Tryghed i nervesystemet, og dermed også en øget evne til at berolige sig selv og til at møde sig selv med medfølelse. Og hvis der taler om en kronisk smerteproblematik, er der også mange, der fortæller, at de får et anderledes forhold til det at have kroniske smerter. De møder sig selv på en anden måde. Jeg kan kontaktes via min mail mette@psykologerne.dk eller på telefon 20 22 28 71. Du er også velkommen til at sende mig en sms. Og så vil jeg kontakte dig så hurtigt som muligt.